In this small house made of brick and stone, built on laughter and all our dreams and hopes. In this small house together we have grown, made a family, made us all a home. This small house bursting at the seams with our history and sweet memories. In this small house, if these walls could speak, they'd tell secrets of the lives we lead. Small house, worn from all the years, tells 1,000 tales, hides forgotten tears. In this small house, we will reminisce all the stories inside the stone and brick. Shake this home, will not shake this home. In this small house that was made with care, sees us holding hands in our rocking chairs. In this small house that Father Time did test, it's where our ashes will finally lay to rest. Så blev vi færdige med at grave ud til fundament. Det tog en hel dag, 25 kvadratmeter, ned i 35 cm dybde. Det er alligevel en 10 kubikmeter. Og fandme godt arbejde af alle folk. Så i går der har jeg lige begyndt at grave ud til vores stolpefundamenter. Og så troede jeg, at vi havde fået et kæmpe problem. Prøv at komme og se. Fordi hernede, der står nemlig vand nede i vores stolpefundamenthul. Og de troede, det var et stort problem, men vi havde fat i en mur, og det viser sig, at på grund af, at vintrene ikke er ret slemme i Danmark mere, så skal vi ikke være bange for det. Vi skal bare støbe derned, for der er ikke nogen stor chance for, at der kommer frost ned i en mere dybde i Danmark end mere. Der har altid været frostfrit nede i jorden, så det er skide godt.
kom havnen til byggepladsen. Så fjerner vi tagpap, så vi kan få lagt spær fra det eksisterende gamle tag over på det nye toprem her. Så er jeg ved at pille væggen ned inde i stuen. Prøv at tage et kig. Vi lukker væggen ned her, så vi kan sætte teltet op, så vi kan lukke af. Så det er spændende. Kom med herud. Vi har gået og sat tag på. Fået lagt krydsfinerplader. Fået sat vores Philips-vinduer i. Og nu ser det sådan her ud. Det går fremad med byggeriet. Skal vi lige prøve at jump derop? Sådan ser taget ud nu. Det ser taget ud på fredag. Der kommer tagdækkeren og dækker af. Det bliver skønt. Han kommer og brænder tagpap på. Som I kan se på billederne, så fik vi lagt tagpap i går. Vi valgte at gå med tagpap i stedet for stålprofil, fordi tagpap kan holde rigtig mange år. Måske helt op til 50 år. Og vi får lagt 2 lag tagpap, underpap og overpap. Det ser pisse godt ud, jo. Jeg har ret meget lort, der skal køres væk. Det er den 28. april 2021, og det skrider godt frem med projektet. Prøv at komme og se med. Jeg er i gang med at støbe de sidste stolpefundamenter heromme ved vores remme. Der skal sidde i en rem her, gå hen ad huset. Støber stolpefundet ned til frostfri dybde 80-90 cm. Og så står huset simpelthen på det. Vi laver også en heromme, som går hen langs huset til at holde de nye vægge. Og der kommer en til at være her, og en til at være herovre. Så det er jo bare herligt. Ja, så kommer regnen til byggepladsen. I feel like if I had a lot of time and money, I would build a tiny house up by the sea. I'd put it on a set of wheels. Hej alle sammen. Der er sket lidt siden sidste video opdatering, så jeg vil lige tage jer med rundt og vise jer, hvad der er sket. Vi har fået sat skydedøren i, som I kan se på de her billeder, der kommer hernede i hjørnet. Så var den saftsus med tung. Den vejer 230 kilo, men vi kunne simpelthen glide den igennem
hele haven og derud. Vi har fået sat dør og vindue i. Her har vi forsøgt at finde genbrugsmaterialer. Skydedøren har været sat i et andet hus, og vi har fået den brugt. Alle døre og vinduer kommer også fra et hus, vi har taget ud. Så dem har vi også fået forholdsvis billige. Det er rationelle vinduer, de er fra 2012. Vi har fået alle døre og vinduer for 3.500 og skydedøren for 7.500. Så det er udmærket. Vi har også fået en ny kattelem. Vi har overvejet kraftigt, hvordan skulle vi lave den nye kattelem. Også i forhold til forsikring og sådan noget, er det været lidt svært at finde ud af. Kattelem sidder, så man ikke lige kan nå op til låsen derfra. Og kattelemmen er lavet via en tunnel igennem huset. Lad os prøve at gå ind og kigge. Her ser det fint ud nu. Jeg er ved at isolere. I væggene der laver vi 200 mm isolering. 45, 120, 45. I undrer jer sikkert over, hvorfor der stadig er et hus herinde. Og det er fordi vi har været herude hele sæsonen, mens vi har gået og bygget. Så derfor har vi været nødsaget til stadig at have et hus. Jeg regner med, at det kommer ned i løbet af næste uge. To someone who will make a home out of this tiny house. Or maybe one day I will stumble into someone who will make a home out of this tiny house. The day when I was born, my father said, "Hello." It was a Monday morn, on the sofa in the stove. Kommer Hemsen op her. Hele vejen rundt. Så er weekenden slut. 2 gange 10 timers arbejde. Det har sgu været en hård omgang, men hold kæft, vi har fået lavet meget. Vi har fået sat Hems op. Den sidder i 185 i højden. Op til underkanten af den her. Men når man så kommer ned under, så er der lige lidt højere. Det har vi valgt for at få lidt mere højde op i Hemsen, så man rent faktisk kan være derovre. Ellers har vi, som I kan se, sat gips op. 2 lag gips over alles. Og vi har sat op i lysningen, så vi sat fiber gips op. Sådan nogle farmaceutplader. Og hold kæft, det er der blevet brugt meget tid på. En anden ting, vi har brugt rigtig meget tid på den her weekend, det er at få lavet varmepumpen, få sat rørene ordentligt op, få dem ført ind igennem alle gipspladerne og skåret til og pisser lort. Så den har fået gas. Small update. De sidste 2 dage har vi gået og fikset detaljer herinde i huset. Jeg er så træt af gips. Men vi har lavet alle hjørner rundt i vinduerne. Her rundt i vinduet. Parmer. Mig vi har været ved at flå hovederne hinanden. Men det har været så træls det her. Alle sådan nogle små detaljer. Klodser rundt i vinduerne. Vi har fået fuget rundt. Og så har Hemsen fået. Den får en væg her. Den har fået første lag gulv. Her kommer det krydsfinér, vi har lagt. Gulvkrydsfinér. Så kommer der klikgulv heroppe. Det her det bliver opbevaring. Og så bliver det soveplads herover. Og nu bliver det spændende, fordi nu skal vi i gang med at starte op med at bygge den overdækkede terrasse. 15 kvadratmeter overdækket terrasse, udestue. Se med. In the stove. He took me in my krav, said I know lige akkurat what the boys allow, the little kammerat.
'cause he shall sniddle lit, sniddle lit, sniddle lit, just bit by bit, lit after lit, 'cause he can sniddle lit, sniddle lit, just bit by bit. Outside my barndomshjem, there was a lot of brother, and every one of them was snitted by my father. Yes, when I was a little... Status her efter weekenden er, vi er kommet ret langt med den overdækkede terrasse. Og det bliver sådan et flot udtryk. Jeg kalder det for sommerfugle-effekt. Med de to tage, der krydser ind over hinanden. Det tror jeg simpelthen, det er så flot. Vi får to store vinduer her. Kæmpe terrasse der er her. Og et lille vindue der. When I was a little bittle. Nu er der kølig, klassisk nordisk statsmøblering med pH-lamper og Arne Jacobsen syverstole. Hvis villaen nogensinde var hyggelig, er den det i hvert fald ikke nu. Den er så enorm, at det tager os en time at se det hele. Vi bruger kun en... Sniddle lit, just bit by bit. And out there in the cooking, my mother snapped some bread. A humble bread was looking, and this is what she said. My son, you must love me, not to end up in a grill bar in the middle of nowhere and cook pommes frites, 'cause best of all to be, it is to be a snitter. It is to sniddle lit, sniddle lit, just bit by bit, lit after lit. It is to sniddle lit, sniddle lit, just bit by bit, lit after lit. It is to sniddle lit, sniddle lit, just bit by bit, lit after lit. It is to sniddle lit, sniddle lit, just bit by bit, sniddle biddle, sniddle biddle, sniddle little biddle, that's a funny tune. Sniddle little biddle, they only have biddle. Sniddle little biddle.